SØS er et af de største valg, jeg har taget i livet. Det har været en vigtig beslutning, fordi jeg føler virkelig, at her der får lov til at finde ud af, hvem jeg egentlig er. Fodbold har en stor betydning for mig. Det fylder en stor del af mit liv. Jeg går meget op i det. Og så er det rigtig fedt hernede på SØS, at det er så, at alle vil det virkelig gerne, fodbold, og ikke at de der enkelte, som bare er med for sjovt. Alle går virkelig til den, og det gør træningen rigtig fed. Det, ja, man får virkelig noget ud af det på SØS.